har Bluefox Facebook side 9000 likes, men det vil vi gerne have op på 9500 likes. Ja, vi finder her en handsk, men det skal vi selvfølgelig ikke bruge til noget. Det er sådan noget, måske Christian Hostrup og Cliff, de kunne bruge den her handsk. Det skal vi ikke. Satan, indpakningen er endda skrab. Og det er jo selvfølgelig ikke, fordi jeg skal have handsk på, men jeg har en meget fedtet finger. Tak for de 9500 likes. Og tak til Slick World for challengen. Nej. Jeg kom til at få det i øjet. Vent. Så nu er det ind i munden. Nej, jeg fik det søst i øjet. Fuck mit øje i munden. Okay, skål. Ej. Okay, men jeg kan jo ikke blive slået en lille tip. Vand! Per, jeg går ikke ind. Mit øje går slået. Vand! Den bunke bror, den gør så ondt, den gør så fucking ondt. Bang, han er ikke så god til. Det er stærkt mad. Ligesom jeg er, så... Ja, han er lige ude, og det er en pause. Hvor lang tid har lige at brænde sådan noget her? Tusind tak til Slick World for de her dejlige... for de her dejlige tips. Så lige om, hvad skal jeg sige? Det var alt for mig. Jeg er bange for den her omgang, så gå ind og like. Var det?